her lige en kort video, der demonstrerer en DVB-T-tuner, som er sat op med RTL-SDR og bruger HD-SDR software til Windows til at tune på tomatobåndet. Og her er selve enheden. En Harma Nano, som er købt på eBay for omkring 50 kroner inklusive fragt til Danmark. Så det er rimelig billigt. Og nu vil jeg lige demonstrere. Jeg har en 817 stående her, som er tunet til frekvensen. Så prøver jeg lige at sende en gang, så vi kan se, at den rent faktisk kan modtage på 2 meter. 1, 2, 3 test. Det er Oscar Zulu 3 Sierra Romeo Man test. Den på SSB, der varierer den i frekvensstabilitet, så signalet lyder lidt ved siden af, sådan svingende. En anden ulempe er, hvis man tuner for hurtigt rundt på frekvensområdet, den dækker fra 64 MHz til 1700 MHz, så crasher driveren, og så skal man hive den ud og sætte den igen. Og derudover, så fordi den er så bredbåndet, og der ikke er noget båndpasfilter på, så bliver den simpelthen overloadet af alt det signal, der kommer ind på fra 64 MHz til 1700 MHz. Så for det meste kan den næsten ikke høre noget, hvis der er for mange signaler i nærheden. Så der skal man have et båndpasfilter på. Men en lille billig bredbåndet SDR-modtager, 50 kroner som sagt, fra Kina på eBay. Helt klart et eksperiment, der er værd at kaste sig i gang med.